Jeg er nu sundhedsordfører, så tænker jeg, at altså EU gider overhovedet ikke beskæftige mig med. Og fandt jeg ud af efterhånden, at det bliver man ligesom nødt til, også når det drejer sig om sundhed. Noget af det første, jeg var inde på området, det var altså noget med plastik, brugtalater til og miljøgifte og sådan nogle ting. Det var sådan lidt til at tage øje på. Det andet, når vi kommer tættere på borgeren, det er ligesom noget helt andet. Og der tror jeg nok, at vi er lidt omvendt faktisk. Fordi vi synes jo, der er nogle ting, som EU ikke skal blande sig i. Altså EU skal ikke bestemme, hvordan vi i Danmark skal have vores sundhed, altså hvad er det, vi vil tillade eller forbyde. Hvis en masse befolkning mener, at vi skal have lov til at bruge cigaretter, så er det altså ikke EU, der skal bruge det. Det er jo vores holdning. Men på samme måde, så mener vi også, at hvis man kan få en behandling i et andet EU-land, så burde vi jo have kigget på de her regler. Vi havde faktisk en afstemning, det var første gang, jeg var i EU-udvalget, hvor vi stemte for, at vi skulle have de her patientrettigheder, hvor vi kunne tage hen og blive behandlet. Hvor det var de andre, som normalt stemte for, der stemte imod. Sådan lidt mærkeligt, men det er netop det her med, at på min sags skyld, så er det borgeren i centrum, og det er borgernes rettigheder, som jeg gerne vil prioritere, når vi taler ind i det. Jeg synes jo, vi virkelig skulle lære lidt af hinanden på nogle af de behandlinger, vi ikke har, eller som vi ikke er gode til, eller til sjældne sygdomme, hvor der er nogen, der har en kapacitet i England eller et eller andet land. Hvorfor gør vi ikke noget mere ud af det? Jeg synes, det er meget enig med dig, Liselotte, i at det med sjældne sygdomme, det giver jo rigtig, rigtig god mening at samarbejde om det. Men jeg kan sige, forudsætningen for det så er trygt for os at sende vores patienter ud af Danmark, andre steder end i Europa, det er jo også, at vi ligesom er med til at løfte de regler og de krav, der er for, at der så skal til for en god behandling i de lande. Og det er det, der gør, at jeg siger, at jeg synes ikke, at det... Altså, jeg synes, det giver god mening at have fælles europæiske standarder og kvalitetsniveauer for behandling af de her ting her. Jeg har det så i øvrigt sådan, at hvis vi skal sende folk ud på sjældne sygdomme i forbindelse med sjældne sygdomme osv., så skal vi så også huske på, at det ikke er alle, der skal engelsk eller italiensk eller hvad det nu er. Så hvis vi sender folk ud, hvis vi vælger at tage en model, der siger, at vi ikke skal kunne levere alt i Danmark, men at vi skal kunne sende folk derhen, hvor ekspertisen er, så skal vi også sikre os, at hensyn til lighed i sundheden, at folk også kan forstå, hvad der bliver sagt. Jeg tror, at de fleste danskere kan måske som lidt engelsk til husbehov og til turistbehov, men det er noget helt andet, når vi taler om kliniske forhold. Så kræver det lidt mere, så skal vi i hvert fald hjælpe folk. Derfor så synes jeg egentlig som udgangspunkt, at hvis et land kan levere det meste behandling i sit eget land, så synes jeg, det er det rigtige. Man er også tættere på sin familie og så videre, så videre under et behandling. Så det er ikke det, patienter vil gerne have? Ja, de vil have den bedste behandling. De vil have den bedste behandling? Ja, det ved jeg godt. Og det er også, at jeg siger, på sjældne sygdomme, særlig sjældne sygdomme, kan det godt give mening. Men hvis vi skal gøre det, så skal vi under alle omstændigheder sikre os, at der så også følger noget mere med. Og det er derfor, jeg synes, det giver god mening at have et fællesskab i EU også at lave en kvalitetsstandard. Men jeg vil godt sige i øvrigt, at det er jo en sandhed med modifikationer, fordi på den ene side, når man spørger folk, vil have den bedste behandling eller den nærmeste behandling, så siger folk, at de vil have den bedste behandling. Men i praksis, så tager de jo den nærmeste behandling alligevel. Og det er ikke specielt trygt at være patient i Europa i dag, hvis man skal under kniven og have noget opereret ind. Og derfor ser vi så, når vi har nogle bemyndigede organer, cirka 80 af dem i Europa findes der, hvor vi har set, at der er nogen, der har været tilbøjelige til at bruge lidt mindre tid på at godkende medicinsk udstyr og mod betaling osv., hvor de har valgt at sige, at de står på medicoindustriens side, hvor de i virkeligheden skulle stå på patienternes side, så er jeg bekymret, og det er derfor, at vi er nogle stykker i parlamentet, der har sagt, at vi foretrækker en central godkendelse, ikke for alt udstyr. Medicinsk udstyr er alt lige fra scanner til plaster til kanyler til slanger og til det, der skal opereres ind i kroppen. Men vi siger, at det, der skal opereres ind i kroppen og blive derinde, der kunne vi godt tænke os, at vi samlede ekspertisen på centralt hold. Er du tryg med den måde, vi gør det på nu? Eller kunne du godt tænke dig, at EU leverede en ekstra sikkerhed? Eller hvor er du henne? Eller hvor er vi henne på det spørgsmål, det er? Er du til? Vi vil gerne have, at der bliver lavet en ekstra sikkerhed. Men vi er ikke så meget for, at vi bliver centraliseret til, at kun er et sted, man skal godkende. Der har været sådan noget med, hvor mange steder skal der være godkendelsessteder, og der skal være nogle flere. Jeg synes jo egentlig, at vi har kommet rigtig langt med det patientsmobilitetsdirektiv, så det handler meget om udmøntning af det nationalt. Vi har sagt, at patienter har ret til en behandling på international standard. Og så bliver det, men samtidig med, at jeg selvfølgelig også sagt, at det er fair nok, at dem, der skal betale for det her, også har en finger med i spillet. Så derfor kan man sige, at jeg er faktisk uenig med Liselotte. Jeg mener ikke, at EU skal sikre sådan et charter for patientrettigheder med 10 rettigheder, som gør, at man kan overrule
for eksempel en folketingsbeslutning. Men jeg synes selv, at de rammer, vi har sat op i licensmobilitetsdirektivet, er rigtig, rigtig gode. Og så er det op til politikerne på Christiansborg at udmønte det i samarbejde med patientforeninger og regioner. Så jeg synes faktisk, vi har en god ramme. Vi har sikret nogle basispatientrettigheder, men den konkrete udmøntning, det er jeg vældig tilfreds med, at de folketingene skal tage sig af.